Det vil jeg godt. Okay, super nu. Vi har her den 31. december, og nu skal der faktisk nytår, simpelthen. Og vi starter simpelthen ud med, og vi har noget grønt Tuborg. Det er godt. Det er rigtig godt. De kender enhver. Det er dansk øl. Det er dansk øl, og de bedste, ikke? Så går vi videre. Altså, vi starter op i det... Skal vi starte op, vi stopper der op i det bløde? Ja, stille og roligt. Så har vi noget... Den klassiske, vi skal have noget champagne, ikke? Det bliver... Jeg har ikke taget mine ting ud endnu. Og vi mangler stadig lyse ting. Hvad for nogle af dem, der var dine? Det der, vi skal have det sprut. Ja, det er sprut, fordi vi er ved at præsentere det, ikke? Ja. Så er det til magen. Så har vi noget Smirnoff også. Det er god gang vodka, det er rigtig godt. Det er rigtig godt. Så er der lige hen med det. Og vi har mere champagne. Mere Esti, ja. Mere champagne. Så har vi lidt mere der, hva'? Så har vi noget skolekridt. Altså, hvor mange champagne har vi? Vi har to. Så har vi rest og strawberry. Vi skal lige have det. Okay. Ja, så er vi ude i noget... Vi tænker, det skal være sødt, det skal være jordbær, så vi tager noget rest og noget strawberry. Det er fandme godt, du. Det er ja, man. Godt. Vi har også raspberry her. Raspberry. Raspberry den søde tand. Den søde. Ja. Og gin også til det. Det er en god gin. Til det, der godt kan lide, så er der også karamel. Det er rigtig godt. Det er rigtig godt. Det er champagnebrus. Hvis man ikke har rigtig champagne. Det er citrus her. Rigtig godt. Og så er der bajer, ikke? Og der er jo klassikeren. Tequila og Mexico direkte. Til Mexico. Og til en tequila sunrise. Så har vi noget grenadine. Alle sammen hersker har vi King Geo, og det er King Geo 4. King G. Måske Morgan. Og Morgan, han sejler ud fra havnen i aften kl. 12. Nej, faktisk. Og mere rum der fra Bacardi. Ummenum. Og noget ukendt tropical og hendes veninde. Så har vi selvfølgelig kongen. Det er godt. Selvfølgelig kongen af det hele. Kongen Thousand Comfort. Og så har vi... Skønt. Så har vi en lille Fanta Exotic. Jeg tror, det er Peders opblandet for den sags skyld. Det er rigtig lækkert. Hvor er det Pantau? Smager godt. Det er fra Boys. For Boys, der er der. Er det blandet op allerede, her? Nej, det er ikke. Men stadigvæk. Den er god. Den er god. Super god. Var det hele, eller hvad? Jeg har også lemmeren derovre. Watermelon der. Det er det der rentmelon simpelthen. Rentmelon, det er rigtig godt. Slupper. Godt den hedetand. Godt den godt ved livsud. Rigtig godt. Tolamor, du. Nam. Ja! Skønt. Skolekridt. Ja, skolekridt blandet op med appelsinjuice i. Rigtig god blanding. Sådan der. Det er det ikke. Det er når vi stive. Det var... Der har vi også... Og så mine storebrødre, de vil vist også gerne være med i det. Og de har selvfølgelig også det. Men de har lidt Morgan. De har lidt Morgan, det er fint. Det er dagskortet for i dag. Menuen er færdig. For i dag. Vi har ikke noget mad.